Velkommen til TV-køkken julespecial. I dag, vloggen, der har vi forberedt et autentisk måltid for 2 personer, som vi skal lære jer at lære. Ja, og det grundlæggende, vi har i retten, er tupkiks med baconsmag. Det er vigtigt. Og hvorfor er det, den er så vigtig? Det er så vigtigt, fordi vi skal have fundamentet. Vi skal have det, som alle retter bør bestå af. Ja. Bacon. Et bærende fundament. Der er rigtig mange nogle kokke, der mener, at der skal være noget surt og noget sødt og noget bittert og sådan noget. Men vi er mere til bacon. Det er røget. Ja, det er røget smag. Lige præcis. Og hvad skal vi så med dem? Jamen, nu har vi nyt at tage flødeskum med hjemmefra. Jeg har pisket den her fløde, men det er helt almindelig piskefløde. 38% fedt. Må gerne være mere fedtholdig i vores smag, hvis I kan finde det. Men ellers så er 38% altså helt okay. Men den har vi pisket, og som I måske kan se inde bag ved skærmene, så er den pisket ret kraftigt. Og hvorfor er det? Det er meget vigtigt. Vi skal have den smørsmag frem til at fremhæve baconen. Og derudover, så det er vores dessert, vi laver først her, fordi det skal jo lige sætte sig lidt. Men så skal der noget ananassaft i. Og det er rigtig vigtigt for os, det er rigtig vigtigt for os, at vi har nogle rigtig gode råvarer, og vi vælger altid det bedste. Og derfor så har vi også valgt ekstra ananas i skiver, fordi at ananas i skiver, de har bare lige til ekstra end dem i tern og hvad man ellers kan finde. Og nogle gange så kan man finde nogle, der er rigtig små, men altså ekstra, det synes vi helt sikkert er det bedste. Men vi har altså pisket sådan en kvart liter fløde her, lidt hårdt som sagt, fordi vi skal have smørsmagen frem. Og så er det, at vi i ananasen kun skal bruge saften her. Fordi vi skal altså have det her saft vendt op sammen med... ja, ved du hvad, man må gerne tage en lille smule på slump. Men ellers så sådan en god 2 spiseskefulde saft, så er man ved at være. Og som jeg skal se, hvis Line lige kan vise, så bliver det allerede meget mindre kraftigt og meget mindre fluffet. Men man har stadigvæk den der gode smørsmag, som man ligesom får frem der og piske lidt hårdt. Og har det vigtigt, at man husker at vende tingene, ikke piske eller røre. Men vende det lige så forsigtigt, så du ligesom får alle aromaerne med fra den rigtig gode ananassaft her. Og bare gem ananasen i dåsen, fordi dem skal vi gemme senere. Vi går ind for, at man sparer på de forskellige ting. Og derfor så bruger vi selvfølgelig, lige præcis, derfor bruger vi selvfølgelig ananasen i begge vores mad. Men jeg åbner lige bacon-chicken her, eller tupkiksen. Og så er det ret vigtigt for hele sådan opbygningen af retten, at du finder nogle af tupkiksene, som ikke er gået stykker, som det er den her. Der kan man ikke se det. Men du kan se, hvor smukt tupkiksen den er bygget op. Nu ved jeg ikke, om jeg kan se det derhjemme. Men i hvert fald, der er ligesom en rød streg herhjemme, som er ligesom det her bacon, som ligger hernede. Og det skal vi så bruge. Vi ser lige nu, hun er ved at fylde en sprøjtepose. Og det er vigtigt ikke at komme noget på kanteren. Bare få det ned i. Ned i, lige præcis. Og så tager man ellers 2 tupkiks. 1, 2. Og så skal man simpelthen sprøjte på den måde. Kan man se. Det er noget, Line har prøvet før. Man er ikke altid så god i starten. Men så ellers lige på, og så lige et låg på her, så den ser lidt fin ud. Og så kan man, hvis man har lyst, så kan man jo bygge den op i flere lag. Det kommer selvfølgelig an på, hvor rutineret man er. Ja, altså det kommer virkelig an på, hvor rutineret man er. Men i hvert fald, vi har prøvet det før. Og som man kan se, så er vores creme stadigvæk dejligt tyk. Selvom vi har gjort den lidt tyndere, men den her så sagtens bærer vores fundament af de her bacon tupkiks. Skal vi tage et ekstra lag? Ja, skal vi tage et ekstra lag? Det er jo jul. Det er jo jul. Så tager vi et ekstra lag. Så er der også en god højde på. Som Mette Blomsterberg ville sige. Hun ville synes, det var rigtig fint. Men dem kan vi sætte hen på til, hvis du lige finder en anretning til verden. Dem havde vi tilfældigvis lige her. Så sætter vi dem hen, og så er vi altså klar med desserten. Den må sagtens stå ude. Det smager rigtig lækkert allerede. Så skal vi til vores hovedret, og den er lidt mere kompliceret. Det er også primært derfor, vi startede med desserten, fordi vi skal lige lidt i gang med det der madlavning. Ja. Men noget, vi skal bruge, det er partypølser. Og det er vigtigt, det er partypølser
uden skin, fordi at med skin, der fungerer det her, vi skal til at lave overhovedet ikke. Så det er meget vigtigt, at det er partypølser uden skin. Og det er også fra Ekstra. Det er også vi fra går ind Ekstra, fra selvfølgelig. Ekstra. Så har vi bacon i skiver, det er fra Coop, helt almindelig bacon. Så har vi noget Dr. Oetker Paula, og det er ret vigtigt, at det er den lyse Paula med choko i. Jeg kan lige vise jer, hvordan den ser ud. Den ser sådan her ud, som I kan se, fordi den skal altså inkorporeres i retten. Og det er altså her, hvor at... Ej, det lugter rigtig godt. Det er vigtigt med nogle pølser, så man kan lugte, når man åbner. Dine er ikke selv så vild med pølser, men hun kan faktisk godt lide dem i den her ret. Ja. Og derfor, så er det derfor er det en god ret til dem, som heller ikke kan lide pølser. Ja, men det er i hvert fald... Den skal man... Det går nok, du. Men den her Paula, som jeg vil sige, det er vigtigt, at... Ja, man kan godt få lidt lag. Mens Pernille lige kommer sig oven på chokket, så fortsætter jeg med pølserne. For at åbne for Malaco her. Super lækker. Med en snøre. Det er godt at få noget hold på retten. Man skal også have noget sødt i retten altid. Jo. Altså, vi har jo vores pølser, og så har vi vores sødt. Og vi har noget saltet fra bacon, som også kommer til at inkorporeres noget bittert, som man jo får i chokolade. Og så har vi nogle andre elementer, som bare spiller rigtig godt. Altså det spiller virkelig sammen med de her andre ingredienser, som man skal inkorporeres. Det er det virkelig. Men pølserne her, som jeg lige kan, dem skærer man bare i stykker. Så nogle gode, fine stykker. Så jeg arbejder lidt med snøren her. Så man må gerne arbejde lidt med det. Så man kan se, gerne sådan nogle 2 cm som dem her. I kan selvfølgelig ikke lave dem tykkere, men hvis I kan finde tykkere pølser, som stadigvæk er partypølser, så køb dem. Fordi det er så bedst, hvis man er syg. Og så tager man sin kniv her, god skarp kniv gerne, så man kan få et rent snit. Og ligesom lige laver et kryds, eller drejer lidt rundt. Måske, så kan I ikke se, jeg kommer ikke hele vejen. Det er vigtigt, at man kommer hele vejen igennem. Men man kører lige kniven rundt, så man kan se, at der kommer hul i pølsen. Fordi pølserne, de skal altså på de her snøre. Så hvis vi lige, jeg sidder lige og gør lidt, så fortsætter jeg her. Så kan du sætte dem på. Og så starter jeg lige med at lave en ende her, hvor jeg lige får bundet en knude rundt om pølsen, så de andre ikke falder af. Lige præcis. Og det er en af grundene til, at vi binder dem op på den her måde, det er, at det ser altså vildt flot ud, når det kommer på tallerkenen. Der er nogen, der bruger pasta og spaghetti, men vi synes ligesom, så kommer der til at mangle noget. Så kommer der til at mangle noget i retten, ja. Så vi laver også lige nogle huller i pølserne. Der er også nogen, der koger pastaen, hvis de bruger den. For ligesom at få den samme struktur, som vi har på... Men der synes vi jo selv, at vi er ret geniale. Vi har fundet snøren her. Altså, man behøver ikke bruge så mange pølser. Det kan også godt tage lidt tid at lave dem. Så det er en god idé at lave dem her i forvejen. Det kan pølserne sagtens holde til. Voila! Lidt girlandeagtigt. Mere jul. Mere jul. Altså det skal jo være lidt juleagtigt. Det vi så gør, det er, at vi åbner også for baconen her. Altså det er vigtigt at sige, at vores julemenu, den er egentlig meget lige til at lave. Så det er ikke noget med, at man skal til at stege alt muligt og sådan noget. Vi kan godt lide friske råvarer. Vi kan godt lide sådan. Det kan være lidt problemer med bacon nogle gange, det skal man ikke tage sig til. Vi går ind for raw food. Raw food, lige præcis. Og som I kan se, så er det noget virkelig lækkert bacon. Jeg kan lige folde det rigtigt ud her. Det er virkelig lækkert. Og hvis man er rigtig into bacon, nu ved jeg, at der er mange, der går meget op i bacon, så kan man altså sagtens bare spise det sammen. Hvis man har lyst til det. Præcis. Rigtig lækkert. Skal vi... Vi griner lidt af det her, fordi at vi købte faktisk en hel pakke af de her. Det er vores absolut yndlingsmad. Yndlingsmad. Og det er altså Bon Kai på den her pølseform. Det skal være pølseform. Genialt.
Og man kan sagtens få dem i nogle andre former. Men det giver ikke det samme. Nej. Det giver simpelthen ikke det samme. Det gør det virkelig ikke. Så jeg åbner lige den her. Ja. Over. Så kan du lige forklare, hvad vi skal gøre med det. Jamen det vi skal gøre, det er, at vi skal simpelthen have anrettet. Vi skal have lagt en ny bund. Den her bund skal bestå af pølsen. Steffens pølse. Herefter skal vi anrette. Det venter vi med. Vi venter i spænding og ser, hvordan vi anretter. Med en lille smule inspiration fra kogebøgerne fra 80'erne. Ja. Prøv at se her. Vil du gøre det? Du gør. Du skal... Hun er vores anretningsmester, så jeg tænker næsten, at det hun skal gøre det. Igen skal vi have en speciel presseteknik. Sådan. Som vi kan se, så det noget af det gode ved den her, det er, at den altså bliver stående op, så vi kan få den så høj. Vi vil gerne have noget højde på vores mad, ligesom vi gerne vil have vores dessert, så noget højde på den. Nå. Det vi så skal bruge, mens Line lige leger lidt med det andet, det vi skal bruge det her bacon til, det er også det samme, vi skal bruge Paulaen til. Som I kan huske, jeg snakkede om Paulaen her, og det er altså rigtig lækkert, sådan noget chokolade, når man blander det med salt. Og derfor så er det, at vi tager nogle baconstykker ud her. Og her er det vigtigt, at de ikke er stegt, fordi så kan man ikke arbejde på samme måde med dem. Og lægger dem ud i sådan et kryds, så man ligesom kan pakke dem godt rundt om. Vil du sige noget? Så kan jeg lige gøre mig færdig her. Ja, jeg tager... Du skal ikke bruge den her, ikke? Nej, jeg har alt, hvad jeg skal bruge. Super. Så vil jeg begynde at forme en rose. For det er vigtigt, at man får lidt blomster ind i dekorationen. Igen, vi er 80'er inspireret. Stadig juletema. Juletema. Prøv at se. Har vi en ske derovre? Smukt. Den lægger vi her i Atanski. Så kan du måske få nogle flere roser, mens jeg viser, hvad jeg gør med det her. roser. Det vi gør, det er, at julen den er jo fuld af overraskelser. Så vi er i gang med at lave en overraskelse. Og der tager vi altså noget af det her Paula. Det smager rigtig dejligt. Man kan godt lige smage på det en gang. Og putter ned i midten af den her fine blomsterkrans, eller stjerneform, som jeg har lavet ud af det her bacon. Det er lavet også sådan en god dut her. Og så er det så, at man pakker baconen rundt om den. Ligesom man vil gøre, hvis det var jul. Gerne lidt på kryds og tværs. Det må man gerne. Det må gerne være lidt fint. Og så får man altså en baconpakke her. Og den bliver altså rigtig flot. Og der er rigtig gør det ligesom dig. Det kan godt tage lidt tid at øve sig på den. Og tricket er, at man har nok bacon. Vil du lægge den på? Den vil jeg rigtig gerne lægge på. Vi har kun 2 ting, der skal man ned oveni. Sådan. Der må så gerne komme vi kan lige allerede nu vise, at vores radio faktisk er ret farverig. Ja. Vi har både den røde og den gule farve. Og det gør altså også, at vi skal have noget andet. Og det er den her baked beans. Igen, så kører vi cube og ekstra, fordi det giver bare det der friske. Og vi har valgt at tage en dåse her, som har en åbner. Så det gør det jo meget nemmere for os. Så smart. Hvis der ikke er nogen af jer, der er sådan kendt med baked beans, så kan man bruge dem i lidt af hvert. Altså, man kan spise dem både kolde og varme. Prøv at lugte, dejligt de lugter. Ja. Har vi flere skeer? Det har vi ikke. Nå, vi kan også bruge en kniv. Det er faktisk ikke... Vil du igen? Eller skal jeg? Jeg synes, du skal have det, man gør, det er, at man lige drysser lidt nedover. På den her måde. Så man ligesom får den her meget fine... Mens åbner jeg fiskeboller fra Bornholms. Og mens jeg åbner den, så kan jeg fortælle, at man kan lige lave sådan nogle strenge blandt roserne. Det er de her baked beans, de skal symbolisere i retten. Det er... hvad er det nu, man kalder det? En symbiose. Ja, lige præcis. Og også samarbejdet mellem tingene, fordi vi havde jo den gule område, som jeg snakkede om tidligere, og her der får vi altså begge ting i én. Og det var jo smager. Det er så fantastisk. Man kan nærmest ikke få nok af dem på. Og I tænker nok, at det er en ret stor portion, men faktisk så er den meget kaloriefattig. Men bliver også hurtigt med. Skal jeg hjælpe dig med den der? Det er så meget. Det er godt en skarp kniv. Sådan. Men pas på fingrene. Pas på fingrene. Vi vil helst gemme det med at miste fingre til nytår. Men skærer simpelthen bare rundt her. Det er jo bare nemmest. Og så har vi fiskebollerne. Som man kan se. Jeg tager lige en op for jer.
De er lidt slimet. Den kan vi godt bruge. Dem skal vi simpelthen anvende. De har lidt af en dunst. Aroma. Det har vi for Det har vi fået aromaen for. De skal ligesom ligge nede i ananas. Og forestil jer, at det er lidt sneagtigt. At der er så kommet noget sne på de her ananaser. Skal vi bruge flere? Skal vi lige lægge lidt flere på toppen? Ja, det skal være mere sne på toppen. Og så er vi altså... Så er vi klar til krammen på toppen. Voila. Smukt. Nu skal I se, jeg finder lige 2 gafler, fordi vi er jo egentlig klar. Lidt op. Rydder lige lidt op, ja. Sådan. Så vi kan se. Så har vi altså vores julemenu klar til at spise nu. Der er både desserten, men også julemenu. Og skal vi ikke bare smage på det? Jeg synes simpelthen, altså, jeg er helt ondt af jer, at I ikke kan være med. Skal vi, ved du hvad, vi skærer den lige over en gang, så vi kan få en bid af også den her flotte gave. Det blødende hjerte, der kommer inde i midten. Der var det. Det bløde hjerte. Så kan man se, altså det er lige så godt som alle andre kager. Men så skærer man altså bare lidt ud her, og så er det bare at tage en bid. Og det er vigtigt, at du får alle elementerne med. Jeg skærer lige en gang over her, fordi så kan vi godt ende i sådan. Det er rakkebånd. Ja, det vil vi helst ikke. Det vil vi Det er bare det er godt ned og tage en bid af det hele. Få det hele med. Der var en kødbolle. Det er også rigtig dejligt, når man lige får det en gang imellem. En rose måske af bacon, og så godt med. Skulle måske have haft lidt sødt. Så, se, jeg har en rigtig lækker bid her. Så skål. Ja. Lad os smage på det. Man skal passe på med at tage store bidder. Det er bare... Siger jeg. To sekunder. Så er vi tilbage. Ja, som sagt, pas på med at tage for store bidder. Ja. Så har man svært ved at... Man har lidt svært ved at sluge dem, hvis det er for meget i munden på en gang. Men ellers er det super lækkert. Ja. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at jeg er allergisk over for fiskeboller. Det vidste jeg faktisk ikke i forvejen, men jeg fik lige en allergisk reaktion. Men alt er godt nu. Så er det godt, at vi kan komme til desserten. Den ved vi smager godt. Så skål. Skål. Og glædelig jul. Ej, det bliver lækkert. Prøv sådan lidt mere. Men du var det alt, vi havde for i dag. Så tak for den her gang. Tak for den her gang. Og hvordan derude? God jul.